Lyder du så mærkelig i dag, Musebald? Det er altså den der røde næse, den klemmer på snuden, Hanne. Ja. Hanne, skal vi ikke lege cirkus i dag? Hva? Det er en god idé, den er jeg med på. Det er mig, der er klovnemusen. Så vil jeg være tryllekunster. Ja, yeah. Hanne, så kan du også være ham, der præsenterer alle de forskellige numre. Hvad er det nu, der hedder? Sprigtalmeister. Ja, ja. Men så går vi i gang, ikke? Mine damer og herrer. Yes. Mine damer og herrer og mus. Ja, det var bedre. Må jeg præsentere Cirkus Musticus. Ja, da. Hanne, så stiller jeg mig lige lidt væk, ikke? Og så præsenterer du jo den verdensberømte cirkusmus. Ja. Og så kommer jeg ind, ikke? Ja. Og så laver jeg et fantastisk, stort, slået klovnenummer. Jeg må hellere lige rydde min næse lidt her, ikke? Ja. Jeg er roet og simpelthen så frygtelig her på mit tegnebord. Sådan, ja. Mine damer og herrer og mus, må jeg præsentere den verdensberømte musseklovn. Nej, undskyld. Altså, hvorfor? Ja, det var altså ikke spor med vilje. Det var slet ikke sådan, mit klovnenummer skulle have... nej, se nu. Jamen, det var da lige så sjovt. Var det sjovt? Ja, det var smadret skægt. Synes du, jeg var en god klovn? En helt utrolig formidabel klovn. Jamen, jeg er faktisk også en utrolig god klovn. Og Hanne, så lad jeg være med det. Ja, fjern lige det der, hva'? Hanne, jeg tror, det er bedre, at jeg synger min klovnesang. Det tror jeg. Gør det. Det er det, jeg ligesom er bedst til. Ja. Jeg synger lige. Ja. Klovnesang. Ja. Se på mig. Jeg er en cirkusklovn. Fra et bussehold i en gammel cirkusvogn. Verdens fineste museartist. Vidt berømt det er. Mine damer, herrer og mus, Cirkus Musticus præsenterer den verdensberømte klovnemus. Det er mig, jeg er en klovnemus i sovs. Mine damer, mine herrer og mus, Cirkus Musticus præsenterer den fantastiske, den verdensberømte klovnemus. Kom nu her og se mit klovneri. Du er utrolig. Er det så dig, der skal være tryllekunstner nu, hva' han? Nu fik jeg altså hele tryllemor. Det bliver spændende. Mine damer og herrer, må jeg præsentere den verdensberømte tryllekunstner. Ja! Yeah!
skal jeg nemlig trylle en kanin og behatten. En kanin? Ja. Jeg gider da ikke have nogen kanin. Det skal da være ost, Hatte. Ost? Ja. Ej, det altså, kan jeg altså ikke. Jo, det er mig, der er musen, og jeg vil have ost. Tryk så, Hatte. Så prøver jeg det. Ja. Hokus pokus. Filet handkat! Hanne, du sagde da ikke det vimmelige ord. Ost. Ja, det er i hvert fald ikke mærkeligt, hvis der ikke er ost, og hun siger sådan noget vimmeligt noget. Er der ost? Hanne, det var fordi, du sagde sådan noget dumt noget. Det siger man jo altså. Ja, det er en trylleformular, ikke? Ja, der findes vel bedre. Nej, Hanne, jeg tror ikke, du er god som tryllekunstner. Jeg tror, det er bedre, at jeg ligesom er lille danser. Hatte, jeg vil have lov at være lindanser, og så kan du præsentere mig som den yndige, den henrivende, den bedårende lindanser. Det skal jeg nok, Ikke? På med hatten, og Hatte, læg lige linen ud. Ikke for højt, vel, for jeg lider altså lidt af højt, det er skræk. Okay. Jeg skal du bare ned og skifte? Ja. Hælde og læg den her. Må jeg præsentere Circus Musticus, præsentere den verdensberømte, den henrivende, den bedårende lille linedans. Hvor er du yndig? Ja, er jeg ikke bare henrivende? Der sørger langt ned. Nå, nu skal jeg i gang med mit store og meget, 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 meget farlige linedansernummer. Hanne, er du klar? Ja, for vi beder om fuldstændig ro. Ja, Hanne, den er god. Ja. Pas nu på. Men den yndige lille Henri, vil du lide, danser det klare. Da. Bravo. Også det kan du altså. Ja, men der er ikke det, jeg ikke kan. Nu vil jeg altså trylle. Nå, skal du nu trylle igen? Ja. Nå, nu skal jeg ind i trylle. Jeg kan nu altså så godt. Damer, herrer og mus. Nu vil jeg trylle en kanin op af min hat. Skal vi nu have den kedelige kanin igen? Jeg har jo sagt, jeg vil have ost. Ej, hvorfor du vil give nogen, der ost? Der en stor, tyk, fed, gul svejser ost op. Hvis fokus, handkat. Ost i hatten. Nu ser hun det igen. Nå, andre. Hanne, du er elendig som tryllekunstner. Ja, jeg er ked af at sige det, men det er du faktisk. Ikke den mindste bid ost kan du trylle op. Altså. Hanne, kan du så ikke bare læse den store musebog? Jo. Det kan du da finde ud af. Okay. Nå, er du lidt sur? Nej, det er jeg ikke. Ja, det var godt. Bare for sjov. Ja. Nu skal du høre. Ja, jeg sidder helt klar. Line danser inde, og klovnen. Og der er også en klovn. Og Line danser. Der var engang i et omrejsende cirkus en lille trup af musseartister. Blandt de mange artister, der var der Teresa, den yndige lille Line danser inde. Hver aften dansede Teresa højt oppe over manegen på den udspændte line, mens publikum, de jublede. Det er helt ligesom mig. Det er som at være der selv. Men det var ikke kun publikum, der fulgte den lille danserindes færd. Næh, Alexander, den lille hvide klovn, han kiggede ned fra manegen, forelsket op på hende. Hans lille musehjerte bankede længselsfuldt, og han sukkede dybt. Hvor er det dog romantisk. For den eneste, Therese havde øje for, det var cirkusets stærke mus. Skal se. Bombastian. Han ser sørme og stærk ud, hva'? Bombastian var stærk som en bjørn. Og hver dag trænede han foran spejlet, mens han stirrede beundrende på sine svulmende muskler. Men han så aldrig på Teresa. Nå, det var da trist. Alexanders behændige saltomortaler og klovnekunstner, når han hoppede og faldt på halen i den store trampolin.
Men så en aften skete der noget. Netop som den lille danserinde var ved at lave sit dristigste nummer, så trådte hun galt og faldt mod jorden. Og i sidste øjeblik fik hun med det yderste af sin halespids fat i linen og hang nu hjælpeløst dinglende over manesien. Der gik et gys gennem publikum. Teresa skreg om hjælp og spejdede desperat efter helten Bombastian. Men Bombastian havde så travlt med at beundre sig selv, at han slet ikke kom til hjælp. Men Alexander derimod, han greb sin paraply, sprang rask op i trampolinen og hoppede højere end nogensinde før. Og da han var allerhøjst oppe, slog han paraplyen ud og greb den lille linedanserinde. Og sammen svævede de begge to uskat ned i manesien. Begejstringen var enorm, og publikum, de lå, og de klappede. Og der var nogen, der græd af glæde. Alexander og Teresa, de bukkede dybt. Og Teresa kyssede Alexander lige midt på hans røde klovnesnude, så han faldt på halen af bare fryd og forundring. Bum! Og det var vel romantisk historie. Ja, det var en rigtig cirkushistorie. Ja, altså, jeg bliver altid så rørt, når jeg hører om kærlighed. Ja. Har du set, hun har samme farve skørt på som dig? Ja, det har hun jo også. Vi ligner helt hinanden. Ja, hvor er vi fine. Mit yndige tyldskørt. Ja, det var slet ikke dårligt, var Hanne? Nej. Nå. Men Musiband, nu vil jeg altså have lov til at trylle. Nå. Skal det være en kanin, så? Ja, skal det. Hvor kedeligt. Jamen, så begynd du at trylle. Jeg skal lige sætte mig. Jeg er klar. Ja, værsgo. Mine damer og herrer og mus, må jeg have lov til at præsentere den fantastiske tryllekunstner, der kan trylle levende mus op af den. Mus! Ja, det er du nok bedre til. Skal jeg gå ned i den, hva'? Altså, du skal nok få lov til den kanin. Tak. Tryl så en kanin frem. Mine damer og herrer, denne hat er meget, meget tom. Se selv her. Ah, Hanne, du kunne jo trylle en kanin fra. Nej, hvor er det? Jeg kunne. Hvor er det nuttet? Nej. Tag hatten på, Hanne. Nu er du virkelig en rigtig tryllekunstner. Nej, må jeg ikke godt lide af den. Se. Hvor er den bare kær. Tænk, jeg vidste altså slet ikke, du kunne trylle sådan, altså. Jamen, det har jeg da fortalt dig hele tiden, at jeg var god, ikke? Ja, du så da lidt overrasket ud. Nå, kan jeg så ikke lige låne tøjkaninen, og du ville snyde mig, hva'? Nej, du kunne slet ikke trylle rigtigt, troede du. Se nu der. Du har hele tiden vel snyde. Nå, jamen, så kan jeg da også sagtens trylle på den måde. Mig og min dresserede kanin, vi kan optræde med levende dyr i manesien, Hanne. Sæt kaninen op på bordet. Sikke en cirkusdag. Klovne og line dansere, tryllekunstnere og levende kaniner i cirkus musticus. Kom og køb billigst på forreste række. Nej, hvor er den altså sød. Hanne, hvis du kan trylle kaniner, kunne du så ikke også have tryllet den ost? Jo, næste gang skal jeg nok. Ja, hvorfor gjorde du så ikke det? Hva? Jeg troede ikke, jeg var så god. Nej. Hvor er det sød, lille kanin. Nå, skal vi sige pænt farvel, og så gå ud og finde nogle mælkebøtteblade til den. Ja, lad os det. Ja, så kan du jo trykke alt muligt andet frem. Ja, hej. Og farvel, kanin. Sagde kaninen også pænt farvel? Ja. Hej.